Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. Fod. Fod.
fod ansigt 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 øje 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 ven ven lektie lektie krit krit stol stol læme læme hånd hånd ben ben fod fod ansigt ansigt øje øje næse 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 øer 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 mund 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 hals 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 mad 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 bøf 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 brød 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 slik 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 kylling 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 æg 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 næse næse ører ører mund mund
Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå.
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Blæv.
Leo. Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Lave. Lave. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Tro. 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 Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. Svømme.
Zwemmen. Zwemmen. Skeer. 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 Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke.
takke møde møde vask vask have på have på vær vær flyve flyve vente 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 dø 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 bene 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 direkte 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 efter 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 igen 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 ved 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 ned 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 tidlig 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 nu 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 vente vente dø dø bene bene direkte direkte efter efter igen igen ved ved ned ned tidlig tidlig nu nu ud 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 ud
meget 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 hvornår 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 hvor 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 lykkelig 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 pæn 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 kold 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 fedt nok fedt nok fedt nok fedt nok ud ud meget meget hvornår hvornår hvor hvor lykkelig lykkelig pæn pæn kold kold fedt nok fedt nok hed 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 varm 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 sød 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 stor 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 lille lille lille
Lille. Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. Kort.
cord cord gammel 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 langsom langsom godt godt dårlig dårlig hårdt hårdt let let høj høj lav lav lang lang kort kort gammel gammel færdig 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 rik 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 Fau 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 Grøn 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 rød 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 gul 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 sort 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 blå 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 dyr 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 ung ung færdig færdig rik rik farve farve grøn
rød rød gul gul sort sort blå blå dyr dyr delfin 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 elefant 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 slange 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 bryst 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 skulder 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 tommelfinger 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 to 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 ten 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 delfin delfin elefant elefant ged ged slange slange bryst bryst skulder skulder tommelfinger tommelfinger to to ten ten mail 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 knæ
knæ, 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 tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Lærer, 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 politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albu, albu, læge, læge, arme, arme. Tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Mor, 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 forældre, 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 forældre. Farfar, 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 farfar,
Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Saks. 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 Lim. Lim. Lim.
Lim. Morgenmad. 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 Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber.
grøntsag, grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, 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 stoler, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, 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 undersøgelse,
Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Ros.
Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. Låne. Låne.
låne, sælge, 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 fylde, fylde, drikke, drikke, spise, spise, brug for, brug for, tælle, tælle, betale, betale, lave om, lave om, få, få, låne, låne, sælge, sælge, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, mailing, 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 inviter, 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 finde, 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 trække, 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 skubbe, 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 tage, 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 pause, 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 kontakt, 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 tur, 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 god fornøjelse, god fornøjelse, mailing, mailing, inviter, inviter, finde, finde, trække, trække,
Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. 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 Trøm.
Trøm. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. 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 Sit.
Post. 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 Sinne. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. Undskyld. Undskyld.
Undskyld. Vær. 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 Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene.
smuk, smuk, grim, grim, sulten, sulten, fuld, fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Rund. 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 Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. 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 Tynd.
Zwee. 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 Sterk. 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 Beke. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundom. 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 Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske.